17 personer fra det danske tekniklandshold. Lyd og lys, og så spektakulære eksempler på sportens mange teknikker. Men selve landskampen, det er jo altså en kamp mod Korea, som man glæder sig meget til, samtidig med, at man fejrer de 25 års jubilæum. Og ved min side, der har jeg Karin Schwartz, 20 gange dansk mester, og har været næsten med i samtlige 25 år siden 78, og nu er med. Ja, det er en stor dag i dag. Det er vores allerbedste kæmper, der er på banen. Og vi kan vise det i flotte rammer her i cirkusbygningen, og vores helt fantastiske nationalhold sammensat til lejligheden. Spændende at se, hvad de danske kæmper kan, om de kan hamle op med de koreanske top-trimmede kæmper. Der er ingen tvivl om, at de er i topform. Vi så dem lige til opvarmning her, inden vi gik i gang, og de så virkelig gode ud. Ganske kort kan jeg så sige, at viceverdensmesteren Jesper Rosen, som vi talte med i går ved pressemødet, han siger, jamen altså lige meget hvem koreanerne de udtager, så er de absolut de allerdygtigste. Jamen, alle sammen. Ja, og det har han så fuldstændig ret i. Det er jo national sport i Korea, så jeg tror, det er 15 bedste i hver vægtklasse deroppe. Jeg tror, de vil slå vores danske mester. Det kommer selvfølgelig an på, om det er Jesper Rosen eller en Abdo Heide, som er meget, meget dygtige. Men de er skrappe. Så det ser vi frem til dagens kampe. Jeg glæder mig til at se de kampe der, fordi jeg ved, de er rimelig seje, de der koreanere der. Så. Ja, ham der Jesper der, ham har jeg hørt lidt om. Så det bliver højdepunktet for dig? Ja, det gør den. Vi er ude at se kæmperne. Hvad bliver højdepunktet? Det bliver, når Jesper Rosen han skal vinde. Det er helt sikkert. Hvad kender du til ham? Han er min træner i Rødovre. Jamen, jeg træner selv taekwondo, og så skal jeg da ind og se, når der bliver fejret 25 års jubilæum her. Og håber på at se noget flotte opvisninger og nogle gode kampe. Jeg er sikker på, at det bliver spændende. Hvad er det, der bliver højdepunktet for dig? Altså, det er altid sjovt at se koreanerne kæmpe. De er jo exceptionelle. Jeg glæder mig til at se Hanne Poulsen. Det gør jeg meget. Så det tror jeg. Det bliver nogle rigtig gode kampe. Helt sikkert. Alle sammen. Før jubilæumsstævnet gik i gang, var der reception i cirkusbygningen. Her var der blandt andet besøg af det danske IOC-medlem Niels Told Sørensen og en del tidligere taekwondo-udøvere. Der var også besøg af taekwondo-sportens grand old man i Danmark, Gunnar Sørensen. Han indførte sporten her i landet. I Dansk Taekwondo-forbundets jubilæumsskrift efterlyser Gunnar Sørensen lidt mere respekt for sporten her i jubilæumsåret. Man kan sige det meget kort. Når jeg kaldte vores elever ind i træningssalen og sagde, at de skulle stille op på 4 rækker, så tog det måske 20 sekunder at få dem ind på 4 rækker. I dag tager det måske 5 minutter. Man har ikke respekt for instruktøren, man pjatter for meget rundt simpelthen. Den tidligere landsholdstræner Ko Tae-yong har jo kørt meget en koreansk stil, hvor at jeg vil sådan køre den mere danske eller europæiske stil, hvor fordi at kæmper de har deres arbejde, og de har deres noget uddannelse, og det skal vi også prøve at få kombineret med. Så jeg vil prøve at trække det meget med ind i og prøve at motivere og prøve at samle hele det der på en anden måde, end den tidligere træner måske har gjort. Handler det om, at du egentlig ønsker en god gammeldags asiatisk måde at gribe tingene an på i taekwondo? Ikke så gammeldags som for 25 år siden, men måske 15 år tilbage. Altså en mellemting, hvor vi stadigvæk har respekten og også gejsten. Er taekwondo blevet lidt for dansket? Måske lidt for dansket, ja. Og det kan det godt være rundt om i klubberne, at det er blevet fordansket på en eller anden måde. Men i og med, at vi har nogle kæmper, altså det er individuelle kæmper, vi har med at gøre, så skal vi også have fokus på, hvad det er for nogle ting, der rører sig i hovederne på dem. Og hvis vi ikke gør det, så mener jeg ikke, at vi kan gøre det her. Mener du, der er respekt nok for lederne og trænerne ude i klubben? Ja, det mener jeg. Taekwondo-sporten står altså ved en skillevej mellem tradition og fornyelse. De fleste er dog enige om, at historien har budt på mange højdepunkter for dansk taekwondo. Jamen helt klart VM i 83, hvor vi havde i Brøndbyhallen. EM i 1990 i Aarhus var nok der, hvor at vendepunktet kom. 10 års intensivt arbejde med nogle gode talenter gav bonus ved EM, og så er det faktisk gået godt hele vejen op igennem. VM 1991, 2 guldmedaljer. Det var en kanonoplevelse. Som taekwondo-kæmper, der skal man være godt pakket ind.
Vi har beskyttelsesudstyr både inderst og yderst, og yderst der har vi sådan en kampvest, som man skal lave slagene og sparkene på. Og den fordeler simpelthen stød over et større område, men man kan sagtens blive pumpet alligevel og mærke det. Så har vi så inderst, der har vi så underarmsbeskytter, og vi har skinnebensbeskytter, fordi man får utrolig mange blå mærker på underarm og skinneben. Så det undgår vi ved de her. Det er særdeles vigtigt for herrerne, men pigerne kæmper også med skridtbeskytter. Pigerne ser så bare lidt anderledes ud. Der er ikke så knap så stor bule på. Og så har vi på hovedet, for hovedet er jo ikke beregnet til at slå og sparke på, så der skal vi selvfølgelig også være pakket godt ind, så der har vi sådan en hjelm, og det er specielt tændingerne og baghovedet, som vi skal passe godt på der. Det mange gange ser man knockouten, når de falder, at de banker hovedet i gulvet. Så 20 år vægtklassen af fluevægt op til 58 kilo. Tro på det, siger landstræner Sten Knuth. Modstanderen har vi her. Det er koreaneren Yu Yong Tak, 24 år, 4 dan, hvis vi skal tage hans graduering med. Spændende bliver det i hvert fald. Det er således, at koreanerne har en verdensmester netop i denne vægtklasse. Abrohaj, der blev nummer 2 ved VM. Så der er virkelig lagt op, måske ikke lige til et revancematch, men i hvert fald en revancematch mellem Danmark og Korea sidste år ved VM. Det var i VM i Canada. Men Abro, han er også en fyr, der tror på det. Han tror altid på det, når han går ind på banen. Selvfølgelig er han nervøs, men han har et kæmpe hjerte, kan man sige. Bedste resultat ligger helt tilbage i 1990, der fik han altså der fik han Europamesterskabet. Og siden er han mange gange dansk mester. Netop de år, hvor Salim-brødrene dominerede ude i Gladsaxe, der var Abrohaj en af dem, der var eleverne, kunne man sige, af dem, og har lært sin teknik fra den tid. Han har trænet under Salim-brødrene fra hans start af, og så fik han hans gennembrud i 90, blev han junior-europamester. Så han har været et stærkt kort faktisk siden 89, hvor han kom på landsholdet. 2 point til blå, det kan gå stærkt. Det er sådan, at 2 dommer skal trykke ind samtidig, før de giver point på tavlen deroppe. Og de point, der mest bliver scoret med, det er så vristen, som går ind på vesten. Man må håbe på, at det ikke er en gentagelse af VM-finalen, der kommer Abrohaj og lynhurtigt bag i også med 2 point. Derfor er igen point. Det skal ikke give point, ja. Og det gør det også. Så er han bagud 3-0, så skal han begynde at lige og tænke lidt på, hvad han skal stille op. Det er faktisk det samme spark, han har scoret med et par gange nu, koreaneren, så han skal være meget på mærkerne. De er som regel lynhurtige koreanerne. Så vi holder fast ved også Yong Tak Jo, som han møder. Han er altså ikke hvem som helst. Han er 8 gange koreansk mester. Han er asiatisk mester. Han er vinder af den såkaldte pyramidekop fra Cairo 1997. Så det er virkelig en hård negl, han er oppe imod. Hånden på hjertet, så tror jeg faktisk ikke, der findes nogen dårlige koreanere i kamp. I hvert fald ikke som dyrker taekwondo. De er meget dygtige alle sammen. Og bliver deres trumfkort syg hjemme, så har de bare en hel stribe at tage efter bagefter. De er meget dygtige. Sådan, ja, godt. Og det er jo en helt anden måde at træne på. De kommer ind på universitetshold. Så nu har han fået hentet det ene point. Til meget tæt på. Altså, hvis den kommer ind i hovedet på ham, så ser det sort ud. Det er meget sjældent, at komme op og stå efter sådan et baglæns cirkelspark igen. Find det først. Man kan høre landstræner, han siger, at han skal finde det først. Og det er fordi, hvis Abro han arbejder direkte, så giver han koreanerne en stor chance for at lave et kontra. Ja, det er godt nok. Men lige kigge ham an først, er rådet for landstræneren. Lige kigge ham an, finde det og få ham til at komme frem, og så er Abro klar med hans kontra. Det var meget tæt på før det baglæns cirkelspark til hovedet. Vi så det 3. point, koreanerne fik. Det kom altså på en defensiv, og Abro han angriber. Altså, han er klog nok til at lige at vinde på angriber, og så slå kontra. Ja. De venter altid. Første omgang kigger koreanerne altid an. De har god tid, de venter, de ved, de er dygtige, og de kan hente det til enhver tid. Altså Abrohaj der bagud efter første omgang, og det har været en livlig omgang, må vi sige. Det er lidt ikke så sædvanligt igen, at vi har 4 point allerede i første omgang. Nej, men med det her nye pointsystem, at nu har det fungeret nogle år, ikke? Men der får man altså flere point, man har fået hidtil. Skal prøve at se her. Han angreb, også han går direkte frem mod koreaneren, og så er han bare klar på aftrækkeren koreaneren. Direkte til kroppen på Abro. Et sikkert point. 4 gange har Abrohaj mødt koreanere. 1 sejr har han helt tilbage til 1992 i Vejle. Vandt han en enkelt gang, men siden så blev de 3 nederlag. Og
Sidste nederlag var altså ved VM i finalen, men den præstation var altså også så god, at han kom ind i Team Danmark-varmen som en af de få, vi har i Team Danmark. Støttede taekwondo-dyrker. Ja, vi har flere på hold i dag, som er Team Danmark støttet også. Men vi har flere, altså vi har mange gode kæmper, ikke? Og det viser støtten jo også Team Danmarks støtten. Det er jo en klap på skulderen til forbund på, at vi er virkelig gode. Der er 3 minutter tilbage nu, og Abro, han skal virkelig prøve noget. Han ramte på skulderen, men det kan godt være... Ej, han virker ikke helt i balance, da han afleverer den. Nej, og det skal man selvfølgelig være. En livlig kamp har det været i hvert fald. 9 point er der uddelt. Ja. Advarsler. Spændende 2 stykker også til Abros. Ja, og en enkelt til koreaneren. Ja, det er fint. Det er fint, Abro. Et meget flot, spektakulært baglæns cirkelspark, vel sagtens også, men Abro var helt klart opmærksom på, at det var smart. Kom ud på siden, fik læst ham i rette tid, men fik desværre ikke lavet de kontra, som gav point. Pres lidt. Han er dygtig til at læse kampen, det er han Abro, men jeg synes, han har tabt hovedet lidt de gange, han er gået frem, fordi han har ikke været klar. Og så har han givet koreaner nogle lette point. Kom af! Og den skal han følge op på, ikke? For han har åbnet. Klar, Abro. Find det. For mig så ser det ud som om, han har lidt for meget respekt for koreaneren nu. Han skal prøve noget mere. Det kan være ligegyldigt, om man taber med 8 point eller med 1 point, ikke? Man taber kampen uanset. Så man kan lige så godt prøve noget. Ja! Altså, han har stadigvæk mulighed for et enkelt knockout-slag, men det er så lidt mere usandsynligt. Ja, han har jo scoret i den her. Han har scoret. Det var igen. Så får han det. Ja, publikum hjælper også til. Ja. Der står 6-5, og vi skal slukke det 1 minuspoint fra Abro, så der står 6-4. Så han er stadigvæk lidt travlt op. Se der igen. Abro, han løfter hånden op og vinker der. Der var ikke point. Altså, det kan man godt få et halvt minuspoint for at have sådan en gestikulering der. Kom, Abro, pres igen. Ja. Og igen. Ja, han skal presse. Der er jo ikke noget, der gør point der. Det er okay, Abro. Ja. Der er 1 minut tilbage. Det ville jo være en fordel, hvis koreaner nu fik en advarsel også. Der kunne blive et point for ham også. Ja. Bare en enkelt mere til ham, ikke? Så finder vi noget derhenne. 1 minut her. Kom. Pres lidt på. Men Abro har før lavet, han har lavet en flot slag, koreaner laver det. Det er sjældent, at se slag, og de giver point også. Det er meget, meget sjældent, de giver point. Men Abro, han fik også på hans friskspark ind på kroppen af koreaneren. Meget lige kamp. En flot kamp, synes jeg. Der slog koreaneren igen for mig at se. Ja, han fik 2 point. Han fik både på frisksparket og på det baglæns lige bagud spark, han lavede. Og så har Abro nærmest lige vist, og nu er han bagud 9-6, og han stadigvæk et enkelt point. Han er farlig. Han er meget, meget farlig, koreaneren. Han kan alle facetter. Ja. Nu bliver det svært at nå. Nu skal han nok out ham, hvis han skal nå det. 10-5 står på pointtavlen. Ja, han kæmper godt op. Han er meget, meget dygtig koreaner. Det er ingen skam at tabe til ham, det er helt sikkert. Klar. Abro. Hey! Ja, så fik vi Abro igen. Det er altså 11-6 til koreanerne. En fantastisk flot indledningskamp, må vi sige. Hvis man tænker på VM-finalen, den sluttede 3-2, som var en forvirrende kamp, så vil jeg sige, at den her var meget ren i sin spektakulære udfald, og også mange af de fine point, der blev givet. Flot kamp, og det var, jeg tror også, det er tydeligt for publikum at se, hvad det er for nogle spark, der er givet point i det her tilfælde, ikke? Fordi det har bare sagt klask ind på vesten, ikke? Og sparkene til hovedet har man også kunne se. Og meget, meget flot, synes jeg, det ser man nemlig meget sjældent i taekwondo-kampe, at man har slagene giver point, fordi de skal udføres med meget stor kraft. Men sådan et point havde vi også i den her kamp. Så det viser noget om udviklingen også, at der bliver arbejdet på alle facetter i sporten. Vi er så klar til dagens anden kamp. Dagens tredje kamp. Jesper Rosen Rødovre, fjervægt op til 67 kilo. Det bliver ganske spændende. Han skal møde koreaneren. Vi har her Tai Wong Lee, 22-årig, 4 gange koreansk mester. Før kampen har Jesper Rosen sagt, ja, man kan aldrig møde en dårlig koreaner. Nu får vi at se, hvordan han så kan gøre det godt mod denne koreaner. Hvis vi fortsat skal være med i landskampen, ja, så er det næsten kravet af en sejr til Jesper Rosen. Koreaneren fører nemlig allerede 2-0 i denne jubilæumslandskamp. Men Jesper Rosen er også en mand, der kan gøre det. Ingen tvivl om det. Han er vice. Nej, det var nok. Ind i ham. Der var ikke kraft nok. Det var ikke præcis nok heller, tror jeg. Koreaneren prøver stadigvæk. Igen.
Kig på ham. Jesper er jo hvert eneste år, der han i Korea på træningsophold, så han kender jo koreanernes stærke sider, ikke? Han står jo for koreaner hvert år. Træningslejr, der scorer han igen. Ja, det er også således, at det danske landshold nu allerede rejser til Korea igen for at være derude i 3 uger. Ja. Klar. Man har kendt vigtigheden af at komme ud og spare imod verdens bedste. Det er så underligt, det er jo, at det er ikke ret tit, de møder koreaner i kampe. Opmærksom på høj. Hvis de møder under træning, det er måske ikke de allerbedste, men kun 3 kampe har Jesper Rosen haft mod koreaner. Han har dog været på landshold siden 1989. Og det er fordi koreanerne, de putter sig lidt, forstået på den måde, at de stiller op til de rigtig vigtige turneringer, og så holder de sig ellers hjemme. Og så kan man sige, så er det også forskellige verdensdele, vi repræsenterer. Ikke? Jesper, han kæmper meget hjemme i Europa, de åbne turneringer, der ligger her. Og koreanerne, de er meget selektive i deres valg. Og de åbne turneringer, vi har i Korea, det er meget sjældent til koreanske hold heroppe. Så det er til World Cup og VM, vi møder dem. Og OL selvfølgelig. Kampen er ligesom gået ind i en fase, hvor man kæmper, de ved godt, hvem det er, der har vundet den kamp. Så der sker ikke det helt vildt vel. Man får tiden til at gå, bryder de lidt derinde. Og... Ja, der er cirka et halvt minut tilbage, og som Sten Knudt også siger, nu er det bare med at komme ind i ham lige før han laver sin angreb. Der kunne godt være koreansk point, der han rammer ham pænt på kroppen. Han får det også. På venstre vrist. Ja, han får også point på det. Ja, så er der ind i ham. Det er godt set af Sten. Det er jo også derfor, han er landstræner. Han skal bare bruge tiden nu, Jesper. Der kaster han sig lidt, Dan. Det virker som om, han er lidt skadet. Gør det? Han bruger tiden nu, Jesper. Han pumper lidt på det ene ben. Ja. Han fik jo det der spark ind på låret før, og det kan godt hæmme ham lidt. Men tiden er gået, og det bliver til en dansk sejr. Stor jubel ved næsten udsolgt cirkelbygning i København. Stor jubel til Jesper Rosen. En slags VM-revanche, i hvert fald en koreaner blev nedkæmpet, og stillingen er nu 2-1 i landskampen. Og et plaster for såret på den manglende OL-billet. Ja, Jesper, du kvalificerede dig desværre ikke til OL. Det så ud som om, der var noget, der skulle hævnes i dag. Ja, det kan der være noget om i hvert fald, men altså hele stemningen og sagen er fyldt af danskere, som hæpper på en, ikke? Og selve stemningen også, at det er Korea. Det er verdens bedste. Og når vi ligger på en 5. plads i herrenes, så er der ikke så langt op. Og det prøver jeg at vise i dag i hvert fald, at vi sagtens kan være med. Dagens 4. kamp bliver i mellemvægt op til 84 kilo, altså en af de tungere klasser. Zakaria Asida fra Gladsaxe Taekwondo Klub. Han skal møde koreaneren Min Soo Kim, 21 år. Gladsaxe-manden, han er 28 år. Så lidt af veteranen har været på landshold siden 1996. Det er spændende at se Zacharias i dag. Han er lidt af en humørkæmper, og nogle gange så gør han det fantastisk godt. Han har vundet bronze ved World Cup, ikke? Og så nogle gange så er det så med det, han laver. Men det er aldrig til at vide, hvad det er, man skal vente af Zacharias i hans kampe. Men nu har han i hvert fald nummer 1 på herrelandsholdet. Kan vi ikke få en ny... Lad os se. Sådan, ja. Jeg talte kort med ham i går lige for at høre, hvordan hans KR-statistik er. Han siger nu 2 gange har han lov mod koreaner. 1 sejr, 1 nederlag. Så han er nærmest den eneste af danskerne, der har et, man kan næsten sige, positivt resultat mod koreaner. De fleste har 4 nederlag end sejre. Og det gode at sige om Zacharias, det er, at han tror altid på sin chance. Uanset hvor meget han er bagefter, så kæmper han ufortrødent videre. Godt, Taki. Det betyder ikke noget, det der. Sten Knudt lige op og berolige ham lidt. Ja, de er meget tændte, og som de også har sagt, ikke, at der er altså nerver på før sådan en kamp mod koreaner. Der er ingen tvivl om det, men det skal der altså også til for, at adrenalinen kan køre, og de kan virkelig fokusere på selve kampen. Pas på. Godt, Taki. Og uden for banen, der er Zacharias, den er meget humørfuld og glad dreng. Men derinde, der kan han godt se alvoren af det. Der prøver han at lave en twitch-check i bagudspark. Der er ikke nogen, der får point. Og 1-1 står der nu. Ja, der blev lige delt ud til højre og venstre. Ja. Jeg tror, det var de sidste, hvor han vendte rundt og sparkede baglæs. Så tror jeg, koreanerne måske har fået... Ja, Zacharias har fået point. Det er egentlig lidt uforståeligt. Måske er det en dårlig vinkel, jeg sidder på. Der viser en fin defensiv teknik. Men okay, så er publikum op på mærkerne igen, fordi så er Danmark igen foran med 3-1, altså i første omgang. Zacharias Asida fra Gladsaxe. Her har koreanerne så fået endnu et point. Men foran 3-2.
spændende at se, hvad det her det kan udvikle sig til. Ja, men han er også klar, Zacharias. Det er rigtig, rigtig godt, det han gør. Koreaneren kommer frem, men Zacharias går ikke tilbage. Hvis man først gør det, så får han problemer. Ja, og han fik udlignet på det også, så godt. Nej, det kunne jeg scorer danskeren så et point her, ja. Ja, så er vi foran igen. Men Zacharias gør det rigtigt. Altså, mange de går tilbage, når koreanerne kommer frem, ikke? Men Zacharias bliver stående og prøver selv at sparke. På den måde giver han i hvert fald kun koreaneren 1 point og har selv mulighed for at lave point. Og i bedste fald, så er det Zacharias, der kommer ud med det. 1-0, ikke? Men han er foran med 1 point nu, Zacharias. Og første omgang er forbi. Spændende. Det er en interessant kamp, må vi sige, i en lidt tungere klasse her, og ikke så forvirrende, som man måske vi ser tidligere ved nogle af de tunge klasser, hvor der er lidt mere henholdenhed. Han har en helt rigtig taktik. Ikke noget med at gå tilbage mod en koreaner, fordi så deler man ikke kun 1 point ud, men deler mange point ud. Så yes, Asida har været 3 gange på træningsophold i Korea, og så har han jo også træner ude i Gladsaxe-klubben, som vi er næsten alle landsholdskæmper, der er 4 trænere og bestyrelsesformænd. Jeg tror, han scorede et point her. Ja, han får det også. Igen på det her berømte vristspark på kroppen. Ballon-tjække, eller doljo-tjække hedder det. Der er mange koreanske ord, der det her der. Jamen, det er koreansk semiologi det hele, når man går til taekwondo. Alle sparkene, blokeringerne og slagene har koreanske navne. Alle kommandoerne har. Er det en del af pensummet, når man skal tage sin graduering, at man skal også kunne alle de koreanske navne? Ja, det giver helt sig selv. Men man kommer ikke langt, hvis man skal gå en indkøbstur i Korea. Jo, vi kan da tælle og hilse pænt, og hvad ved jeg. Vi kan lidt af hvert. Jeg vil gerne have 1 stykke flyvende drage og 3 gange sorthøj plus storkenæb. Og så nuanceret kan vi ikke gøre det. Kom bare, Ben. Igen har vi sådan set lidt rodet der igen, ikke? Godt, Saki. Ja. Koreaneren har knap så lang rækkevidde som Zacharias, så derfor skal han tættere på ham. Må jeg ikke se, at han arbejder så sådan, han sniger sig næsten sådan ind på ham. Ikke? Og så lige pludselig så kommer han. Men Zacharias, han er ved på dem. Står lige og venter lidt. Ja, der kommer han ind igen. På koreaneren komme ind. Der igen. Et spark til... Nej, det gav ikke point. Og det burde det egentlig heller ikke. Men han lavede sådan et spark på siden af Zacharias' vest. Der er ikke så meget bevægelse på koreanerne. Man skal ikke tage fejl af det, fordi han er klar hele tiden. Flot. Frontspark lige ind på med vristen. Han gør det, han løfter forreste ben op for lige at... Og han bliver pumpet. Han mister luften på den. Umiddelbart var det jo på vristen, men det var 100% effektivt og kraftfuldt lige ind. Ja. Og det er sjældent, man siger knockout i midtersektionen, men det er sådan set bedre, at de kommer derind i hovedet. Fordi når de kommer i hovedet, så medfører det som regel en hjernerystelse. Den der kommer han hurtigt over. Det er bare lige til at få et pust. Perfekt kombination, ikke? Vi så først lige det. Prøv at se den. Han gør det, han løfter lige forreste ben. Nej, det er ikke den. Ja, der. Nej, det bagerste ben, han lige løfter op i den lukkede side på koreaneren. Og så er der bare åben. Og så sætter han hans bagerste ben ind. Suverænt på kroppen af koreaneren. Ui. Hurtigt klar igen. Så her i dagens sidste kamp vælter væk op til 72 kilo. Josef Laraki, den danske anfører, han har besluttet, at nu stopper han karrieren. Det er altså hans aller sidste kamp. Han føler slet ikke, der ligger noget pres på ham før den her kamp. Han er op mod Kyomun Ryu. Her er vi så første omgang, hvor danske Josef Laraki er slæbt på den. Koreaneren scorer her, og her går danskere ned på nærmest et knockout-lignende slag. Det ser skrækkeligt ud, og han skal virkelig finde sit luft. Det er de færreste, der bliver stående efter sådan et. Først 1 point til koreaner, så kommer anden point her med fantastisk kombination. Han er lige til hovedet også. Finder med det første ben. Det var synd. Og han er lige ved at ryge den samme en gang til. Og her kommer så totalt frontspark lige op mod hovedet. Ja. Det er da godt, han ikke træder ned igen. Det er såkaldt øksespark. Altså. Nu fik han et halvt minuspoint mere, så han har fået et helt minuspoint her. Og samtidig kom koreaneren op. Han fik altså et point for det her angreb, så nu er han foran 4-2. Han scorer på det samme spark en gang til koreaneren. Der sker det. Nu lå jeg lige mærke til det med Harakis arm. Han sparker hans første spark, så går Harakis arm ned, og så er hans hoved fuldstændig blottet. Koreanerne får æren med i den her kamp. Så Danmark alligevel vinder, og det er sensationelt fornemt. Vi vinder 4-3 over verdens stærkeste taekwondo. Det er så flot. Men
skal vi konkludere, har det været en fantastisk flot opvisning af Taekwondo til det 25-års jubilæum i Danmark. Det kunne vi ikke have set bedre.